Frederik Mortensen, 3-0 sejr over Thisted FC i generalprøven i dag. Hvordan oplevede du den sidste testkamp, inden det går løs igen i sæsonen? Jamen, jeg synes, det var en rigtig god test. Det giver sig selv, at det er altid skønt at så vinde i den sidste testkamp inden premieren, hvor vi skal spille mod Køge. Så det var super dejligt, og vi fik lagt et godt pres til tider, hvilket blandt andet giver 3 mål til os, og så holder vi clean sheet i den anden ende, hvilket jeg er sikker på, Adrian og forsvarsspilleren er rigtig glad for. Så alt i alt så var det mere eller mindre en ideel test, og så har vi nu frem til HB Køge på næste søndag, og det skal vi arbejde frem imod, og det glæder vi os rigtig meget til. Og en af kampene her, hvor du næsten får 90 minutter, og flere får 90 minutter, hvordan var det? Jamen, det var rigtig, rigtig dejligt. Jeg har haft nogle små skavanger fra sidste sæson, så jeg har passet lidt på mig selv her i starten, og det er blevet til 45 minutter en tre gange, men i dag der blev lidt ekstra spilletid, så det var rigtig dejligt, og nu begynder det jo at nærme sig turneringsstarten, og dermed også ville give god mening og give os lidt flere minutter, så det er altid dejligt at få lidt meter i benene og lidt luft i lungerne, og det er jeg sikker på, at jeg ikke var den eneste, der var glad for. Nu kan vi ikke trække den længere. Du får jo scoret i dagens kamp også. Er det noget, vi kan forvente at se mere af i den kommende sæson? Jamen, jeg plejer jo egentlig at sådan have den nordjyske mentalitet, hvor jeg ikke tør love for meget og beholder benene på jorden. Men hvis jeg kunne lægge en enkelt ind i den her sæson, så ville det være dejligt. Og hvis der kommer endnu flere, så ville det da kun være skønt. Det ville klæde mit spil, tænker jeg. Har du øvet en jubelscene? Nej, fordi jeg er rigtig, rigtig lang tid siden, jeg har scoret, så jeg tænker faktisk ikke så meget over det. Ofte så har jeg bare panikket og stukket den klassiske finger i vejret, lidt John Faxe-stil. Men det kan være, jeg skal til at tænke over det, og ja, så kan I få at se, hvad det skulle blive til. Hvis vi så lige tager et kig på opstarten her, hvordan synes du, den har forløbet sig? Jamen, nu har jeg jo, det er jo min tredje opstart her i Hobro, og jeg tror faktisk, jeg synes, det er den med afstand bedste opstart, og nu har vi har haft noget kontinuitet, og nu har vi kommet fra et rigtig godt forår, så det har vi bare kørt videre på her i træningskampene, og vi har også vundet 3 kampe, hvis man tæller træningskampen med i Valsgaard. Så vi har bare kørt videre på den bølge, vi havde fra sidste forår, og det agter jeg, at vi fortsætter med mod Køge. Så alt i alt så har det været en rigtig god opstart, hvor vi har tanket selvtillid, og folk de har fået meter i benene, og jeg tror, vi står rigtig skarpt til kampen mod Køge, så jeg glæder mig rigtig meget. Tak for det, Frederik.